Hey. Vi er kropsfald. Det er vi. Og vi har lavet en udsang sammen. Kalder drømme tilbage, hedder den. Kom nu til at have det. Fordi at når vi skriver sammen, Michael, så sker der bare et eller andet. Og vi skriver samtidig, når den ene er på vejen, og den anden er et tredje sted. Så vi har haft sindssygt mange udvekslinger på den her sang. Men vi er bare blevet virkelig glade for den. Vi har det, vi er jo vant til at arbejde på egen hånd, begge to. Ja. Når vi så er sammen og skal producere noget i fællesskab, så er der sådan en helt speciel dynamik, der træder ind, fordi vi er i virkeligheden. Ja. Vi er meget forskellige typer, men da vi har et enormt fællesskab alligevel. Og det kan man mærke på den måde, vi ping-ponger, når vi skriver sammen. Mm. Og sangen er jo skrevet på alle de ord, der er gået, siden vi sidst var sammen faktisk, og turnerede sammen. Sådan samler lidt op for os, ting, som vi har skrevet til hinanden, og som giver mening for os, og hvad I får ud af den, det er vi bare super spændende på at høre. Vi er rigtig glade for den sang. Kalder drømmen tilbage.